Kan den der grimme drage måske flyve igennem her, hva'? Ja. Kan den måske det? Nej, det tror jeg ikke. Se, kan du komme ind der? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Okay, er I klar? Nu bliver det spændende. Nu. Ja. 1 til Dignity, 2 til Salmirox, 3 til Stormshift, Skal du skynde 4 dig at til skrive? Nyxi. Nej, jeg skal bare kigge. Om, Hvis det bliver om, 4... om dragen, Philip-dragen. 4 Som ikke til er Philip-dragen længere. Kan jeg få en countdown? Ja. Nej, for 10 sgu da. Ikke sådan noget lille, så sådan noget... 3, 2, 1. Nej, ikke der, hun er ikke med. Simpelthen. 10. Alle sammen skal med. Alle sammen skal med, ellers så roller ikke. Okay, er I klar? Alle sammen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Glædelig nytår! Ah. Det er så vigtigt, det der. Er det Stelle? Er det Ja, det mig? var kun mig, der var på main. Nej, jeg var 1. Jeg var 2. Kom, Adam. Adam, bare Nej, det var da Adam, der var 2, var det ikke? Jo. hold nu kæft, Så og giv faktisk Dignity 2. Ja. Ja, det var jo Dignity. Adam. Adam, jeg vil egentlig gerne købe dem for 500. Adam. Kom igen. Du skal se! Ja, jeg kigger nu. Jeg kigger nu. Adam, jeg giver dig 500. Må Kan I du bare købe give dem for mig 500 nyks? Jeg giver 500. Så skal du også give mig nu. Du skal virkelig give mig nu, ellers så skifter jeg mening. Tak. Nice. Lol, nu har jeg lært den. Lol, I skal ud og se mig nu. Kom, Seriøst? Hvor er du hen? herude. Skynd. Ja, Den er rød. Jeg kan stadig stå og se det. Den er rød. Kom nu, Adam, og giv mig den. Stille. Adam. Jeg giver dig 500 G, hvis du giver mig den nu. Okay. Lige udenfor. Hvad? Hvad laver du, Stille? Det er så dumt, du er. Og det tal, som ligger tættest på 2, det er faktisk 3. Eller 1. Den Nyxer var 4, var han ikke? Jo. Han er den eneste.